Er I lykkelige for at bo i Danmark? Ja, Hvorfor? fordi at der er mange forskellige slags vejr. Og man føler sig dansk. Nej, Ja. fordi at man ved, at man er dansk, så er det rart at bo i Danmark. Og Man føler sig hjemme, eller? Ja, og fordi at vi er et land, der har rigtig mange penge, så vi har mange muligheder for at kan nogle forskellige ting. Super. Ja, hvordan synes I om systemet? I Danmark? Ja. Jeg synes, det er godt, for man får lov til at sige sin mening. Sådan noget, sådan noget, er det diktator og sådan noget. Man får lov til at sige sin mening. Jeg synes også, det er et godt system, at vi betaler så mange penge i skat, så hvis vi bliver syge, kan vi bare komme på hospitalet, og vi, vi kan gå i skole, og ja. Synes I, at alle bliver behandlet lige i Danmark, fordi det er sådan, vi er jo meget, alle snakker om, at vi er så lykkelige, sådan, men hvis I nu skulle se sådan negativt på det, er der sådan, er der Nej, nogen... jeg synes ikke, at alle bliver behandlet lige i Danmark. Ja. Der er sådan, altså, i forhold til mange andre lande, så synes jeg, det er meget lige, men jeg kunne godt være meget bedre stadigvæk. Ja. Det er der i hvert fald. Hvorfor? Jeg tror, at de har det bedre end nogen steder, end vi har her. Nej, men hvad er det så godt ved Danmark? Det er trygt og godt, synes jeg. Ja. Okay. Hvad synes du om systemet, altså sådan politisk og sådan? Det kunne nok være lidt Kunne du godt... bedre. Synes du, sådan alle bliver behandlet godt i Danmark, sådan både fra gamle indvandrere, altså hjemløse, sådan, altså alle synspunkter? Nej, der er jo nok nogen, der knap har det så godt som andre. Jeg bliver godt behandlet. Okay, jamen jeg det er godt at høre. Der bliver godt behandlet. Det er super. Ja. Okay. I verdens lykkeligste folk. Er du lykkelig for at bo i Danmark? Ja, Hvorfor? fordi der kan være fred. Det kan være fred. Okay. Synes du systemet er godt her i Danmark, sådan politisk og... Ja, det får snart ikke bedre, selvom det ikke er perfekt. Okay. Hvad med, synes du sådan, alle bliver behandlet lige i Danmark, sådan, både som gammel og indvandrer og hjemløs? Narkoman? Ja, men ikke, ja, på papiret, men ikke altid i praksis. Hvad kunne være bedre? Det ved jeg, jeg tror, det er menneskene, der har noget med det at gøre, der kunne gøre det bedre. Men ikke idealet som sådan. Ja. Altså på papiret ser du godt nok ud. Det er bare, når der er, at folk skal gøre det. Hvordan synes du, Danmark ligger der ser ud sådan, i forhold til andre lande i Europa? I forhold til... Andre lande? I forhold til... Bare sådan, synes du, det er godt at bo her, eller hvad? Eller i forhold til... Ja, altså nu ved, altså i forhold til andre lande, der ved jeg kun, hvordan det ser ud igennem nyhederne og sådan noget nu. Ja, okay. Jeg har ikke været alle steder i Europa, men altså... Det tror jeg nok, at det ser bedre ud, det ved jeg ikke. Sådan kulturmæssigt? Altså, man synes vel altid, at ens egen kultur er bedre, men ikke på den måde sagt, at de andre ikke har gode ting i deres kultur, selvfølgelig har det. Men det er jo herfra ens verdensudspil. Så man har jo svært ved at forholde sig til andet, når man ikke bor andre steder. Ja. Så. Ja. Det er meget fredeligt. Det er meget fredeligt. Der er ikke så meget ballade og sådan noget. Nej. Hvad synes I om systemet i Danmark, sådan politisk og... Politisk? Ja. Det er du ikke nogen kommentarer til? Okay, hvad synes I, at er der meget sådan ligestilling i Danmark, eller er der nogen, der bliver behandlet dårligere end andre? Sådan? Jeg er meget tilfreds. Du er meget tilfreds? Ja, det er Super. Nu er alle bliver behandlet lige, altså fordi Danmark er blevet kåret som lykkeligt folk, men synes du, vi er lykkelige, eller er der sådan, kunne det have været bedre? Det kunne godt være bedre. Hvad er det, der kunne være bedre? For eksempel racisme. Ja. Det bryder mig slet ikke om. Ja, det er fint. Så Emil, hvordan synes du, det er at bo i Danmark? Jeg synes, det er godt. Altså, Hvordan? Altså stedet er god infrastruktur, gode huse og sådan noget. Hvordan synes du synes du det politiske system er godt? Lige her i forvalget synes jeg, det er rigtig godt. Hvad er det, der er så godt ved at bo i Danmark?